Hej så alle sammen, og velkommen til min første episode af Minecraft her. Eller ikke første episode, det er bare lige, hvor jeg fortæller mig, så det er faktisk en server. Og nej, det giver ikke linket. Og det var lidt læk. Ja, og hvis I synes, jeg kan sådan vise noget, så har jeg lavet mange andre kanaler. Og ja, så vil jeg sige, snakke imens jeg bygger. Jeg skal bygge lidt på huset, og det er slet ikke færdigt nu. Og ja, vil jeg lige sådan noget, som jeg vil vide med, I spørger måske om på et tidspunkt, hvad optager du med? Og ja, jeg bruger noget, der hedder Fraps. Bare lige, for der er nogen, der ikke ved det. Hvis der er nogen, der ikke ved det. Så bruger jeg Fraps, og ja, det er et rigtig godt filmprogram. Altså, til at filme med. Og hvis der er nogen, der synes, de kan måske genkende mig fra min gamle kanal og sådan noget, så velkommen tilbage til min nye kanal. Men det ved jeg ikke, nu kigger jeg venner lige på Skype. Det gør han hver dag. Og han ringer lige om lidt til ham. Nå, men hvis han gør, så er det bare ærligt. Og ja, nej, I får ikke mit Skype, hvis det er det, I prøver at spørge om. Hvis I spørger om det, græder jeg. Og, men hvis I spørger om, jeg skal, om I må få mit Skype, så ja. I må få mit person Skype. Altså, hvor jeg har alle mine venner på. Det må I ikke få. I må få mit YouTube Skype-navn. Står nede i chatten. Jeg er nok aldrig på, men fuck that shit. Det skulle lige meget. Men det var faktisk bare det. Jeg sagde, bygger sådan noget, det ved jeg faktisk ikke, fordi det er sådan... Det er ikke meget, jeg vil bygge sådan noget. Jeg laver en video lige om lidt. Med den samme bane, hvis det er det. Det er den samme bane, og så er det bare episode 1 jo. Så vi har så mange gode ting. Nej, det bliver bare random. Det ved du af. Vi ses. Nå ja, og hvis der er nogen, der gerne vil se min skin. I kender den sikkert for andre, der har den på. Men det var det. Bye, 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 bye. Farvel.